Man får lige et par øjne eller to mod sig, når man træder ind på banen. Mit navn er Victoria, og jeg er 23 år gammel, og jeg spiller paddel både i herre- og damerækken. Det er lidt noget andet at spille paddel i herrerækken. Man får lige et par øjne eller to mod sig, når man træder ind på banen. Men jeg synes, det er sjovt, og man får også meget respekt for folk. Der er mange, der kommer hen og giver en lidt anerkendelse. Jeg har fået lidt blandede kommentarer. Blandt andet folk, der har sagt, at jeg skal dele med ikke tabe til en pige. Og så er der andre, der bare har synes, det var vildt sejt, at jeg kunne stille op i herrerækken og spille med. Jeg har været vant til at spille fodbold i herrerækken, indtil jeg var 15. Så det er ikke uvant for mig, at der kommer et par kommentarer. Jeg havde problemer med at finde makre i damerækken. Og derudover så synes jeg også, der er lidt højere intensitet i herrerækken, hvilket er lidt noget andet. Når man spiller i herrerækken, kan man godt, i hvert fald til en start, få lidt ekstra bolde, fordi at modstanderne per automatik tænker, at kvinden er dårligere. Jeg har det godt med, at de spiller boldene til mig, fordi at, i damerækken døjer jeg nogle gange med ikke at få bolden. Jeg føler ikke, at jeg skal bevise noget. Jeg synes bare, det giver god mening at spille i herrerækken, når jeg også til daglig spiller mest med mænd. Og mænd er selv begyndt at spørge mig, om jeg kunne tænke mig at spille med dem, så selvfølgelig kunne jeg det.